Noget af det vigtigste, når man skal gennemgå årsregnskabsloven og forstå årsregnskabsloven, det er de grundlæggende krav og forudsætninger. Dels så er der det noget retvisende billede, der er kvalitetskrav, der er nogle grundlæggende forudsætninger, og så er der endelig, hvilken valuta må man anvende, hvilke regnskabsår må man anvende, og så hvordan rækkefølgen af årsregnskabslovens bestanddele skal indgå i årsrapporten. De grundlæggende krav til årsrapporten. Årsrapporten, det helt væsentligste, det er, at det skal give et retvisende billede af virksomhedens aktive, passive og finansielle stilling samt resultat. Ledelsesberetningen skal også indeholde en retvisende redegørelse for de forhold, som beretningen omhandler. Så fremt at man ved at følge lovens regler ikke vil få et retvisende billede, så skal man i de der få tilfælde fravige loven for at give et retvisende billede. Så fremt man gør det, fraviger årsregnskabsloven for at give et retvisende billede, så skal det begrundes både konkret og fyldestgørende, og den beløbsmæssige angivelse af fravigelsen skal oplyses i anvendt regnskabspraksis, altså et indledende afsnit til anvendt regnskabspraksis, hvor det klart og tydeligt fremgår. Grundlæggende krav til årsrapporten omfatter også kvalitetskravene. Årsrapporten skal udarbejdes, så den støtter regnskabsbrugerne i deres økonomiske beslutninger. Lige netop det her sætning, støtter regnskabsbrugerne i deres økonomiske beslutninger, er vigtigt at have for øje. Det skal oplyse de forhold, som normalt er relevante for regnskabsbrugerne, og oplysningerne skal være pålidelige i forhold til, hvad regnskabsbrugerne forventer. En regnskabsbruger er i den sammenhæng en, der er vant til at bruge et regnskab professionelt. Det kan være bankrådgiveren, der bruger regnskabet til at vurdere kreditgivningen. Og det kan også være andre leverandører, som vurderer kreditværdigheden på baggrund af årsrapporten, der er udarbejdet. De grundlæggende forudsætninger er dem, der styrer hele loven. Man kan sige, de grundlæggende forudsætninger sammen med det retvisende billede og kvalitetskravet, ligesom af årsregnskabslovens grundlov. Det vigtige, det er, selvfølgelig skal der være klarhed. Det skal være overskueligt og ikke tvetydige eller vildledende oplysninger. Så skal der være substans. Det vil sige, at der skal være indhold frem for formalia. Så det kan godt være, at man har nogle papirer, der siger et. Man har fået for eksempel en leasingkontrakt fra et leasingselskab, hvor der står operationel leasing. Men indholdet i den viser sig, at det faktisk følger regnskabsreglerne for finansiel leasing. Og så skal man følge de regnskabsregler, der er. Det er indholdet i den, der følger vores regnskabsterminologi, der så vil sige, at det var finansiel leasing, hvorimod at formalia godt kunne være, at man havde skrevet operationel leasing, men det jo følger nogle andre regelsæt, der ikke er overensstemmende med årsregnskabsloven. Så er der endelig væsentlighed. Væsentlighed er et af de meget vigtige begreber, som I også skal have meget for øje nu ved indarbejdelsen af den nye årsregnskabslov. Vi vil lave et e-learningskursus på væsentlighed senere, udelukkende omkring væsentlighed. Men væsentlighed skal forstås jo i det, hvis vi gik tilbage, der støtter regnskabsbrugerne i deres økonomiske beslutning. Så når man vurderer væsentlighed, skal man sige, hvis vi har en given fejl eller et givet skøn, som man som revisor eller vi assisterer med aflæggelsen af årsregnskabet, er uenig i, at den afvigelse eller den uenighed så stor, at hvis en regnskabsbruger har kendskab til det her, så vil vedkommende træffe en anden økonomisk disposition på baggrund af det. Det er det, der ligger i ordet væsentlighed. Hvad vi ændrer en regnskabsbrugers økonomiske beslutninger. Og når man ser væsentlighed, så skal man selvfølgelig se væsentlighed både individuelt, men også samlet. Der kan godt være mange mindre afvigelser, som samlet giver er væsentlige. Going concern, det er også et af de grundlæggende krav til årsregnskabsloven. Og going concern, det er, jamen, kan virksomheden fortsætte, eller er der fare for, at virksomheden bliver lukket, går konkurs,
inden for nærmeste fremtid. Når man vurderer going concern, så vurderer man et år frem fra statustidspunktet, altså balancetidspunktet. Så hvis det er 31. i 12. år 1, at man aflægger regnskabet, jamen så skal man være going concern, altså ikke gå konkurs, frem til 31. i 12. år 2. Ved vurderingen af det, der kender vi mest fra den revisionsmæssige gennemgang med going concern. Så fremt man ikke er going concern, så vil det nemlig have indflydelse på den måde, man skal aflægge årsrapporten, og så skal det være til realisationsværdier og ikke til de regnskabsmæssige værdier, som man har opstillet. Og realisationsværdier er væsentligt forskellige fra dagsværdier. De vil typisk være noget mindre. Så er der endelig neutralitet. Neutralitet, det er, at man har forbud mod manipulation og optimistiske skøn. Hvis vi tager en jordværdi for eksempel på landbruget, jamen hvis der er en, der siger, at min jord den er 400.000 kroner værd per hektar, jamen så vil det være et meget, meget optimistisk skøn, der ikke var set. Så man bliver nødt til at have de skøn, som er realistiske, så at man ikke manipulerer og puster regnskabet op med nogle værdier, som ikke har gang på jord. Så er der endelig periodisering. Jamen, man indregner, når hændelsen indtræffer, uanset tidspunktet for betalingen. Ved periodisering der er det meget med risikoens overgang, hvis man har indtægter, og også, jamen, hvornår vedrører den her betaling. Man kan have en forudbetalt husleje, man kan have forudbetalte forsikringer, jamen de vedrører først året efter det pågældende år. Det er en forudbetaling, og så periodiserer man de her omkostninger og indtægter til det regnskabsår, de vedrører. Endelig så skal der være konsistens. Indregningsmetoder og målegrundlag skal være ensartet gennem hele årsrapporten. Det er ikke mening at have en anvendt regnskabspraksis først på året, og så ændrer man lige midt i året. Det kan man ikke, så vil man sammenligne æbler, pærer og bananer. Så er der bruttoværdien. Bruttoværdien er også et meget markant grundlæggende forudsætning. Der er modregningsforbud i årsregnskabsloven. Bruttoværdien og modregningsforbuddet kan vi tage som eksempel, at det er tilskud. Hvis man får et tilskud til en investering, så må man ikke modregne tilskuddet i investeringen. Så skal man aktivere det her tilskud, eller ikke aktivere det over i passiverne som en gældsforpligtelse, og så skal man sammen med, at det her aktiv afskrives, jamen så skal man indtægtsføre det tilskud, ligesom i takt med, at man opfylder det tilsagn, man har fået for tilskuddet. Det er sådan, man gør det. Så det er modregningsforbud, og det er gennemgribende i alt i årsregnskabsloven. Man må ikke modregne poster. Så er der formelt kontinuitet. Jamen det er, at primobalancen skal svare til foregående års ultimobalance. Bruger vi 90, så har vi ikke de store udfordringer med det. Men hvis kunden selv har udarbejdet det her på et andet regnskabssystem, jamen så kunne det være, at nogle af de efterposteringer, at vi havde udarbejdet til dem, ikke var kommet med før det nye år. Sådan er rent faktisk, så er deres ultimobalance passet ikke med den nye primobalance eller omvendt. Så er der den reelle kontinuitet, jamen det er selvfølgelig, at der er ensartethed fra år til år, sådan at man kan følge en trend i det her regnskab og se, hvor bevæger den her virksomhed sig hen. Og det kan man selvfølgelig ikke, hvis ikke man har ensartethed i den anvendte regnskabspraksis. De grundlæggende krav, der er også noget omkring supplerende beretninger. Hvis man har supplerende beretninger, det kan være et internt regnskab, det kan også være CSR-rapportering, det kan være mange ting, det kan være et miljøregnskab, man også har. Hvis man har det i tilknytning til årsrapporten, så skal det give et retvisende redegørelse. Og det skal give en retvisende redegørelse inden for rammerne af almindeligt anerkendte retningslinjer for de beretninger. Så skal de følge de kvalitetskrav, de grundlæggende forudsætninger ud fra forholdets natur. Men de grundlæggende forudsætninger og kvalitetskrav, det er jo dem, vi lige nævnte i paragraf 13. Det skal det her også følge. Og så er der egentlig metoder og målegrundlag, med andre ord også anvendt regnskabspraksis.
Det skal faktisk fremgå af den her beretning. Så det er et krav i årsregnskabsloven, at har man de her supplerende oplysninger, så skal de væsentligste anvendt regnskabspraksis, de væsentligste metoder og målegrundlag oplyses i tilknytning til den her beretning. Et regnskabsår, det omfatter 12 måneder. Så typisk er kalenderåret anvendt i rigtig mange sammenhænge. Man kan også afvige fra kalenderåret. Det første regnskabsår, det kan være kortere eller længere. Det må dog ikke overstige 18 måneder. En omlægningsperiode må ikke overstige 12 måneder. Dog kan man i få tilfælde have helt op til 18 måneder. Og det er i forbindelse med etablering af koncernforhold, etablering af fællesledet virksomhed og fusioner. I den forbindelse skal man bare holde sig for øje, at skattereglerne kan afvige i forhold til det her. Endelig så omlægning, det skal anmeldes til Erhvervsstyrelsen inden 5 måneder efter udløbet af det regnskabsår, der ønskes ændret. Og det giver meget god mening. Det var det, at man normalt 5 måneder efter regnskabsårets udløb skulle have aflagt det tidligere regnskab. Man skal holde sig for øje, at modtages anmeldelsen ikke rettidigt, jamen så nægtes registrering, og så er det altså først fra næste regnskabsår, at man ligesom kan få omlægningen registreret. Hvad for en valuta skal man så anvende? Årsregnskabsloven siger selvfølgelig danske kroner, men også euro. Det, der også er kommet ind, det er, at man har tilladelse til at anvende en anden fremmed valuta, der er relevant for virksomheden. Det kunne være en virksomhed, der stort set var meget dollarafhængig. Alle fragtrater, alle oliepriser osv. handles i dollar. Så hvis man var meget inden for de brancher, så ser man mange gange, at man aflægger årsrapporterne i amerikanske dollar. Sidst der har vi så rækkefølgen af årsrapportens bestanddel. Vi vil i efterfølgende komme mere specifikt ned i årsrapportens bestanddel, men helt overordnet, der siger man, at årsrapporten skal indeholde de for hver regnskabsklasse foreskrevne bestanddele. Og det er, fordi regnskabsklasse A har ganske få krav, regnskabsklasse B får lidt flere krav, regnskabsklasse C får mange flere krav, osv. Redegørelse for anvendt regnskabspraksis skal placeres samlet, enten før regnskabet eller som en note. Egenkapitalopgørelsen den kan placeres enten som en regnskabsopstilling eller under noterne. Endelig så er der ledelsesberetningen. For modervirksomheder og koncernen, de kan sammendrages, og det gør de i stor udstrækning, når man udarbejder koncernregnskaber. Endelig så er der de supplerende beretninger, der knyttes til årsrapporten. De skal placeres særskilt efter de lovpligtige bestanddele, således at de klart er afsondret eller adskilt fra selve årsrapporten, der følger årsregnskabslovens regler, fordi supplerende beretninger jo af sagens natur kan følge andre regelsæt, andre begrebsrammer.